Jamen, vores produkt, det hedder Min Økonomi, og vi har således valgt problemstillingen stillet om Middelfart Sparekasse, som handler om at udbrede kendskabet og viden omkring økonomi hos de unge, fordi det er et stort problem i nutidens Danmark. Og vi vil starte med at vise en lille video, som præsenterer vores app. Her ses forsiden på vores applikation. Her kan du komme ind på følgende funktioner. Quiz, form, webshop, mit budget og FAQ. Den første funktion er quiz. Her er der en introduktion, som fortæller lidt om, hvordan selve quizzen foregår. Quizzen foregår således, at man trykker start, hvorefter spørgsmålet popper op øverst, og der vil være 3 eller 4 svarmuligheder. Svar man rigtigt, fører det til point, og svaret bliver grønt. Når spørgsmålet er besvaret, trykker man næste spørgsmål, og et nyt spørgsmål vil komme frem. De efterfølgende spørgsmål foregår ligeledes. Der bliver stillet et spørgsmål, hvor der vil være 3 eller 4 svarmuligheder, som rigtig er en grøn, og de resterende svarmuligheder vil være røde. Næste funktion i applikationen er forum. I forum er der mulighed for at stille spørgsmål. Her kan du stille spørgsmål, hvis der er noget, du er i tvivl om i quizzen, eller generelle spørgsmål om handlende økonomi. Den tredje funktion i vores applikation er webshoppen. Som det kan ses her i webshoppen, står der i højre hjørne, hvor mange point man har, og hvor de grønne bokse vil illustrere, hvilket man har råd til, men de røde illustrerer, hvilket man ikke har råd til. Sidste funktion i vores applikation hedder Mit Budget. Denne funktion lader dig organisere dit månedlige budget, og dermed får du et hurtigt overblik over dine indtægter og udgifter. Der er mulighed under Mit Budget for at redigere under indkomster og udgifter løbende over måneden. Tak for jeres opmærksomhed. Vi håber, at denne video kunne hjælpe jer med at danne et overblik over vores applikation. Jamen, fordele og værdier. Vi har en masse værdier for både vores brugere og vores udbydere. Og den vigtigste værdi, det er nok viden, om vi har en bonusværdi for brugeren, og det er, at man kan vinde præmier inden på appen. Jamen, vi lavede den her, fordi unge, de har ikke nok viden om deres til private økonomi til at stå på egne ben. Derfor har vi skabt en app, der er sjov og anderledes, men også noget, du lærer af. Derfor tror vi, at den vil unge bruge. Den har også samfundsmæssige og bankmæssige værdier, som gør, at, eller det vil sige, at jo flere unge, der bruger den her app og lærer noget af den, det vil så sige, det falder i, at unge, de ikke har styr på deres private økonomi, og det er jo en til fordel for alle sammen. Og det samtidig er det en gylden mulighed for bankerne at se ind på unges økonomi og hjælpe dem med det.